Men det virker urimeligt, at man skal bestemme sig på dag. Åh, Sofia. Du tænker for meget. Det er jo sådan, man har gjort i årevis. Generationer af kongelige kan ikke tage fejl. Du har svært ved at vælge, hvad der er bedst for dig. Men du har da en søster, der kan vise vej. Så slap nu af og hør, hvad jeg har at sige. Du skal da gå med mig på Evig Rils Academy. Jeg ved ikke rigtigt. Kom nu, Sofia, kan jeg få dig overtalt? Akademiet har det, du skal bruge. Kom så, Sofia, tro mig, det kan ikke gå galt. Vi venter kun på dig, du skal vælge nu. Ja, vi venter kun på dig, kom, du skal vælge nu. Vi kan følges i skole, hvis du giver os lov. Vi skal synge og danse og have det smadder sjovt. Kunst er det rigtige valg. Ja, måske. Oh. Kom nu, Sofia. Kom nu, Sofia. For resten af mit liv, det er umuligt at beslutte i en fart. Træk vejret, Sofia, der er ikke noget pres. Du har set det hele, mærk nu efter helt du den stress. Johan har da ret.